When you put ropes in the colors black. And you take now another color ready, you put it in the water. Jeg synes, der er mange andre flotte ting, jeg har mødt i Afrika, men det her, det var sådan noget, hvor jeg virkelig sådan måtte hen og mærke og sådan tænke, okay, jamen, det her det er jo i hvert fald dekorativt, men det har også noget mere. Mais qu'est-ce qui pouvait bien me toucher dans ces objets-là? It's not like cotton. It's what grass. No, this is grass, but it comes from the tree. Ah. Yeah, it comes from the tree. Allerede da portugiserne nåede til Vestafrika og vestlige Centralafrika i slutningen af 1400-tallet, bemærkede man lokalt kunsthåndværk og berettede om den kunstneriske kvalitet i de ting, man fandt. I Europa, der er det som om, at der har man altid betragtet den afrikanske kunst som sådan kunsthåndværk og sådan noget. Jamen det er jo noget sådan, mere sådan traditionelt og spændende, men stadigvæk noget, sådan bare hørt til i de der sociale sammenhænge. It's like money. Money. Yeah, everything have got a meaning. Yeah. And they wear them like clothes. Yeah, like a cloth. You put it like this. Men så pludselig, når man så læser, at kunstnere som Paul Klee og Matisse og Miro og sådan nogle faktisk har været dybt inspireret af blandt andet Cuba-tekstilernes mønstre og så videre, så vagte det i hvert fald min nysgerrighed. Donc j'essaye de faire quelque chose qu'on n'ait jamais fini de regarder. Posséder une de mes peintures, vous la connaîtrez jamais. High quality. 400. I'll give you the money here. Even to choose this, the money is not take 1, 2, 3, 4. Put only 50, No, take it. 400. It's taking food out of my mouth. 50 is almost $80. What about 25? Okay, put to $10 on top. You know, the Cuba clothes is not like last time we used to sell all the time. For the moment, business is down. That's why I failed even to finish my house. Every business you have to calculate where you're going to buy, your transport money, your ration money. How much did you pay for this? Yeah, How much? Drømmen med den her film er at få lov at komme ind i de landsbyer og møde nogle af de mennesker, som faktisk i dag sidder og laver det, som kender til teknikkerne, og som måske kan fortælle os historierne og baggrunden for nogle af de fantastiske, skal man sige, mønstre og designs, som går igen, som hele tiden går igen, men alligevel hele tiden ændrer sig.